Du ved, hvad jeg sagde i går. Jeg er meget træt og gider ikke rigtig snakke. Så det kommer til at ske det igen i dag. Jeg har bare så vibet til. Jeg lægger bare den her til optag herovre. Det er sådan. Hvor tager det for lang tid? Men subtitles. Så giver vi hætte på. Hvordan er jeg sgu til playback speed?
sikker på, det er bedre. Det kræver meget plads at lave de her videoer. Så nogle gange er det bedre at bare at speed gameplay lidt op på. Det er selvfølgelig sværere, men det er den oplevelse. Jeg ved ikke, det er ligesom, jeg tror de kopierer det fra Into the Gungeon. Der er en challenge mode, hvor man kan spille, bliver sådan, jeg tror det er 1,5 gange hurtigere eller sådan noget. Måske en er dobbelt. Det er svært. Jeg tænker også, at vi skal undvige ting meget mere, men der er upside, at man kan nå meget mere at spille inden for kortere tid. Det er ret nice. Det er ligesom Gungeon, jeg har lige fået til jul. Det hedder Wizard of Legend. Jeg har fået sådan 4 spil, du har ønsket mig. Bare sådan 4 spil, jeg kunne finde på andet, jeg ønskede mig. Og en pinemaker, den kan vi snakke om, den er banger. Anyway, ja. Fik en Wizard of Legend spil. Og det er ganske dejligt, det er fint spil. Det var ikke det bedste spil i verden. Men jeg fik med min lillebror de der 2 player, som jeg kunne have spillet ham med mig. Og det var ret sjovt. Jeg er ikke god til det, men jeg hygger mig. Det forestiller mig at kunne have sådan 2 flere ting. Jeg ved, det er dobbelt spist på det. Det er sådan det spilletype. Lige nu der er en ting, hvor man spiller sådan først i co-op-agtig, og så når man klarer en boss, så skal man kæmpe mod hinanden i 2 player. Det gør rimelig sådan et koncept. Faktisk rimelig banger. Sidst jeg husker, at jeg spillede med det er sådan... Gæst, hvad siger jeg? Sidst jeg husker, at jeg spillede med det må være sådan... Lego. Og sådan noget. Det er sygt, jeg føler. Hvor man skulle, efter man kæmper mod, jeg tror der var sådan en der duo til Facebook lag med nogen, så kæmper mod hinanden, det er sådan et problem, så giver jeg sådan et rigtig stærkt koncept. Jeg har dog ikke vundet én gang, min lillebror. Jeg har vundet over med begge gange, ikke rigtig. Det føles lidt skidt, jeg kan lide det. Mit spil, han er bedre til. Jeg tror delvis det er noget at gøre med, at måske mit build har været mindre fokuseret på sådan continual damage. Jeg ved ikke, jeg Han er god. Jeg tror måske, at jeg finder på argumentet, ikke særlig god her. Men det, jeg blev fucked af, det var, at han stunlockede mig, og så kunne jeg ikke rigtig komme ud af det. Og jeg tror, det skal jeg måske... Jeg kan den research til, eller bare sådan... Prøve at få moves, der også stunlockede ham. Men det er ikke nærmest sjovt, jeg ved det fights. Men det, jeg kører med det, men jeg går lige bare dash rundt, lave et move, så dash videre. Det var fedt. Men det er måske ikke combo-agtigt. Puh, jeg var tæt på at dø der. Lige spurgte et form. Helt op. Okay. Sure. Okay, no mind. Lidt, vi skal lige tilbage igen. Så ja. Okay. Han kom ud der, det var ret fucking hårdt. Det er også lige godt så hurtigt, så det er svært at fange. Det er hårdt der. Hvis jeg havde lifeblood, så ville jeg være så sur over, at jeg havde mistet min lifeblood. Okay. Yikes. Virkelig. Eller jeg døde den der. Det er jeg med. Nå, jeg vil ikke se min YouTube recommendations. Det er Hollow Knight videoer. Og så noget virkelig degenerate. Det er Chainsaw Man. Fordi jeg kom til at gå på Chainsaw Man video. Men det her er min Hollow Knight ting. Jeg bruger den ikke til andet end Hollow Knight. Og så gik jeg på en Chainsaw Man video. Så jeg har fået mig sådan, oh shit, du skal se det her. Jeg er ikke engang inde i gamet, jeg er begyndt at optage. Du kan bare se. Jeg går hen. Okay. Jeg fik også nogle fysikvideoer. Jeg er noget større længere end det. Ja. De har brugt den også til at se noget fysik. Ja, du ved, dø af Mustjørge, altså. Du kan ikke slå mig. Vi har lige... Jeg har lige spillet deres lille Ticket to Ride i Europe. Jeg har allerede noget på grund af, hvad ved du bare? Nej, men ting er særligt. Det var hyggeligt spil. Jeg ved ikke, jeg tabte det. Men det var sjovt en sangkoncept. Men jeg tror, man lader mig ikke gå for hjem det. Det er ret cool. Så der er en masse mere bare sådan matematik. Noget skitso... fuck sake. Var det der var sådan The Owl House? Banger og børn, det sagde. Man kan se, der er noget shipper. De her to karakterer. Klassisk move. Jeg er ikke med i community. Jeg kan bare godt lide serien. Men det ved Google, så jeg derfor giver mig recommendations. Ja, jeg må nok hellere opdage det.